Masser af rygter om Randers har spredt sig de sidste år, men hvordan startede det hele? Hey! Hey! Det er godkendt. Perfekt. Og er det virkelig så slemt? Er det virkelig så slemt? Hvis den her grej, den kan, så kan du også. Prøv nu at høre her. Du kan godt gå på vandet, hvis bare du tror på det. Jamen, jeg tror jo på det. Jamen, hvad venter du så på? Du kan godt. Ja, jeg kan godt. Man, hvor er du dum. Det ligner champagne. Og det smager saftevand. Det er det faktisk ikke. Det er Randers Bibelen, og jeg kan da godt lige læse et par af de 10 bud op for jer. Pensum i folkeskolen i Randers, det er et sygekørekort, men det kalder det. Vi kalder det et ordentligt sygekørekort. I Randers, der er det aldrig overboen, der tramper. Det er hele bygningen. Og nede i midtbyen, der er der rigtig gode muligheder for indkøb og tæsk. Ja, de har dårlig musiksmag, men de er super høflige. Hvis du gør dem en tjeneste, så kvitterer de altid lige med, tak skal du have. Skal du have. Tak skal du have. Det ligner champagne. Og det smager saftevand. Tak skal du have. Da, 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 da